God aften. Jeg sidder stadig og klikker der som en tosset. Jeg skal jo klikke 50 gange hver video. Altså, jeg kan ikke engang nå det. Altså, inden jeg sætter en pizza over, så er 3 minutter tilbage. Jeg forsøger at spise chips samtidig, så det er ud over hele gulvet her. Jeg kan så dårligt nok nå det, inden jeg er færdig med det her. Så skal vi lave pizza, eller spise pizza, det er det, for jeg starter videoen nu. Jeg er ikke færdig. Jeg skal lige klikke 40 gange mere. Så er jeg næsten færdig. Jeg skal lige lægge ind til en video mere. Jeg skal lige rette den stavefejl også i teksten og lige lade mærke til. Nej, det kunne godt have været en sund dag i dag, hvor jeg bare lige spiste en ristet bolle og så lidt agurk og tomat, som jeg har gjort, skulle jeg bare have gjort, men det blev det så ikke. Okay, 20 gange mere her. Det var altså to frost pizzaer til 50 kroner. Det var altså ikke billigt. Jeg synes, at der stod 35 der, så har jeg altså ikke købt den. De er ikke 25 kroner værd, så gode er de altså ikke, men man bliver også bare nødt til nogle gange. Det er altså bare nødt til at betale, hvis man vil have noget. Så, jeg har også faktisk næsten fået for meget. Jeg tror, vi skal have den pizza ud nu. Jeg skal kun have 10-12 minutter. Så, jeg har også fået alt for meget der, og helt sort der. Så, men det smager heller ikke godt, hvis den har fået for lidt, jo. Ej, det går nok, at lige få et par minutter for meget. Så bliver de sådan helt sorte. Så før kunne de så godt åbne en cola også, eller hvad? Skal vi åbne en iskold cola? Skal vi lige hente glas og sådan noget, lige fjerne skål, må vi sidde der og spise. Lige finde mit glas, må lige feje det op bagefter. Mit glas står her. Så det skulle ellers gemme til weekend, men det er også sådan næsten weekend i morgen. Jeg har også 3 ekstra cola. Så jeg har ikke drukket cola i 4 dage eller så. Jeg har behov for sådan noget her en gang imellem, fordi mit liv er så lidt trist. Jeg sidder jo måned efter måned alene hjemme, ja. Jeg har behov for at spise lidt usundt en gang imellem. Men det er ikke så meget, at jeg ryger op på 130 kilo. Jeg må se, om jeg kan spise, så jeg kan holde min vægt under 90 kilo. Til at starte med det. Jeg er nødt til at spise der, fordi jeg er ved at lave Lego der. 10 minutter i 8. Jeg tror ikke, det bliver noget sådan rigtig Lego i aften. Fordi jeg har lavet rigtig meget video. Så.
også min ryg er øm og sådan noget. Lad os prøve at sætte kameraet her. Så jeg kom ned, skulle lige være... Tape mig op. Lige tape mig 5-10 kilo mere. Så har jeg ondt i ryggen igen her. Mit øm og ryg og øm. Så jeg kan ikke sidde og spise den her. Så skulle jeg have nu sidde og spille. Lige tage en tår her. Hvis man nu det er 25 kroner for sådan en. Det er det i hvert fald ikke værd. Der er pizza i morgen i Lidl til 15 kroner stykke. Men det er jo første morgen. Jeg kunne ikke finde nogen til et par 20 kroner. Der var kun sådan nogle dobbeltpakker og tre dobbelt. Den smager nu okay. Den har fået okay, jeg skulle lige måske have haft et minut mindre eller sådan. Det er hvis de der prisstigninger og inflation fortsætter, så kan det jo koste 60-70 kroner til jul, sådan to frostpizza og 30 kroner stykker og sådan. De bruger jo enormt meget strøm på deres fryser og køleanlæg i supermarkederne. Så må de jo sætte prisen på varerne op, efter der ikke er andet for, så må de jo hæve priserne på varerne til 20%. Så de kan tjene ind til meget, meget tredobbelt elregning jo. Det er jo ikke bare elregning, det er også varme og sådan noget, der stiger. Ja, det er jo hele det stiger, så stiger jo også. Når de skal transportere alle de varer rundt jo, fra lager og fabrikkerne, så fabrikkerne bliver dyre for fabrikkerne at lave. Så er det pizza, råvarerne bliver dyre, så koster flere penge at transportere dem rundt og kølerum og sådan. Så alle hæver priserne lidt jo. Så er der også kunder der forbrugere i slutledet, som skal betale det hele jo. Men sådan er det. Det er altså rimelig nok, hvis man vil have billig cola, man kan bare gå ned og hente 7 kroner 2 liter, jamen, så må man altså også betale, hvad det koster. Vi kan altså ikke undvære vores supermarkeder. Men EU har jo så tænkt sig på fredag at indføre loft på russisk gas. Det har den russiske præsident har jo sagt, at hvis det sker, så stopper de alt gas til Europa. Men det har de jo i forvejen, jo.
det kommer an på, hvor højt det loft er. Det loft er som nu, eller lidt over nu. Eller det er halvdelen af prisen som nu. Går du an på, hvor højt det loft er. Jeg skal læse en artikel på Danmarks Radio, at folk kan få firedoblet deres varmeregning og fordoblet elregning, så går regningen, elregning stiger fra lidt under 1000 til lidt under 2000. Jeg får så heldigvis nogle penge tilbage midt i næste måned. Det er nu ikke sikkert, det gør. Det kan være, at den der prisstigning på varme allerede påvirker det, jeg skal tilbage. Eller det kan være, at jeg slet ikke får noget tilbage. Det kan være, at de beholder de penge. Altså dem, der skulle lidt tilbage varme, det kan være, at de beholder de penge til at modvirke prisstigninger på kontovarme. Jo, alle kontovarme er sat op på 10% for alle her i min afdeling her. Det må jeg se, men ellers har jeg har 4.000 kroner på min indkastkredit. Jeg kan overføre nogle penge til min bankkonto. Det tager så bare 2 dage. Så det var en god idé, at jeg lige sparer et par 1.000 op. Men ja, det kan jeg altså ikke lade få. Jeg er lidt og kun lidt få måske 1.400 kroner i YouTube-penge, så kan jeg jo ikke gemme 2-3.000. Jeg har også ting, jeg gerne vil købe og sådan noget. Jeg har brug for sådan en ekstern harddisk til 900 kroner snart. Jeg tænkte på, at måske jeg skulle bare købe en anden brugt computer til 8-900 med 1.000 GB harddisk på og sådan noget. Der jeg har brugt computer, jeg køber. Jeg kan bruge pladsen på det harddiske midlertidigt til det der engelske pdf, jeg sidder og læser. Det gør ikke så meget, hvis jeg mister det. Jeg ved ikke, om vi er over 15 minutter allerede. Vi er i hvert fald tæt på. Jeg kan ikke nå det. Nej, skal jeg bare stoppe videoen?